så har jeg fået lavet min lille brønd og min pumpe, som pumper vand op til min skov. Og det synes jeg lige, vi skal kigge nærmere på. Prøv at komme med. Jeg har her 2 paller, der er banket sammen, og så har jeg trukket filt ud over, og så har jeg gravet et hul. Og siden det her nu er ved siden af en mose, så er der meget vand i jorden, så det her det virker som en lille bitte brønd. Og så vil vandet trænge ind fra siden igennem jorden og ind igennem filtet, og filtet så holder det meste af jorden tilbage, og så kommer det næsten kun rene vand ind i selve brønden. Og det vand, det pumper jeg så op i en palletank, og jeg har lige fået min pumpe til at virke. Og det er sådan min lidt intimistiske opstilling lige nu. Meningen er, at jeg har min pumpe, som er nede i den her spand, fordi den skal stå vandtæt. Og pumpen her får så vand ind igennem siden her, og det er selvfølgelig lukket, så det er vandtæt. Og så ryger vandet ind i pumpen, og så bliver det pumpet op via et skovlhjul op igennem. Og pumpen skal så stå under vand, under vandhøjt vandspejl, fordi ellers så kommer der ikke af sig selv vand ind her, og det skal der være, for at pumpen kan pumpe noget op. Den skal så ind i virkeligheden i pallen, men lige nu så er det bare for at se princippet virke. Og hvis vi så går videre, så kan vi gå ind i indhegningen og lige kigge på, hvordan det virker. Kom. Her kommer vandet så ud, og som I kan se er det lidt grumset. Det er i hvert fald ikke helt klart. Og det her vand, det er så meningen, at jeg skal pumpe det op i et lille vandtårn, som er cirka et par meter højt. Og så er det en solcelle, der skal drive det i stedet for et batteri, som det er nu. Så i løbet af dagen, så pumper den af sig selv vand op i vandtårnet. Og vandtårnet, det er jeg ved at bygge af ligger heroppe i hjørnet. Og så sætter jeg den hvide palletank, den sætter jeg ovenpå. Så pumper den vandet op i den, og så kan jeg gemme vand til dårlige tider, når der er tørke hernede. Så kan jeg gå rundt og vande mine små træer. Så ja, det er det.